Velkommen til Deadline anden sektion. I dag handler debatten om den oplysningstid, som kom til at forme den vestlige verden på både godt og ondt. En gang boede Gud i himlen, men så blev himlen til et verdensrum fuld af stjerner og planeter, som mennesket kunne udforske. Siden oplysningstiden, der startede i slutningen af 1600-tallet, er udviklingen i den vestlige verden blevet trukket frem af, at troen på, at tilværelsen kan forbedres gennem videnskab og politik. Det har ført til tekniske og sociale fremskridt og en verden af muligheder, som fortidens mennesker ikke i deres vildeste fantasi kunne drømme om. Men oplysningstidens tro på fornuft og tolerance har også ført til ufornuft og intolerance. Til forbrydelser som nazisternes holocaust og kommunismens gulagsystem af fangelejre, der kun kunne lade sig gøre i samfund, hvor togene kørte til tiden. Og til det, som nogen har kaldt en affortryllelse af verden, fordi teknik og rationalisme æder sig ind på alle livsområder. Også dem, der tidligere havde helle af kulturelle og religiøse årsager. Jesper Langballe, Thomas Bredsdorff, velkommen her i studiet. I har begge to udgivet bøger om oplysningstiden med meget forskellige indfaldsvinkler. Og Langballe, du er måske den mest sjældne fugl, fordi du er modstander af hele det oplysningsprojekt, som har pågået i den vestlige verden i de sidste 300 år. Hvad byder dig allermest imod, når vi snakker oplysningstid? Jamen, jeg vil sige med en generalisering, som Thomas Bredsdorff givetvis vil finde helt utilladelig, at oplysningstiden er den mest formørkede periode i åndshistorien overhovedet. Og det hænger jo sammen med, at det er den tid, hvor man gør fornuften til Gud. Helt konkret jo anskueliggjort i den operasangerinde, eller hvad hun nu var, dame, som jakobinerne i Paris under den franske revolution stablede op i Notre Dame-kirken for at tilbede hende som fornuftens gudinde. Og det fornuftsprojekt, jeg lagde mærke til, at du brugte det ord, som Bredsdorff i øvrigt i sin bog kan forklare, er et moderne ord, meget karakteristisk. Det projekt, det var jo så det, der førte til Gulag, til alle de totalitære rædsler, der fandt sted i det 20. århundrede. Og hvis jeg lige må gå tilbage til det første, jeg sagde, så er det jo egentlig karakteristisk, at oplysningstidens ophør, den markeres her i Danmark med en eksplosion af ånd, hvor vi i oplysningstiden ikke har andre, stort set andre digtere end Holberg, så har vi alle vores store digtere, der er oplysningstidens mørke er ophørt. Oplysningstid som en formørket tidsalder. I din egen bog, der har du lagt vægt på at beskrive de idealer, vi tager med os ind i den moderne verden fra den gang. Mm. Er du enig med Jesper Langballe? Det er der ikke, og jeg er faktisk heller ikke enig med dig, som i oplægget, så vidt jeg hørte, sagde, dens tillid til fornuft og tolerance har ført til ufornuft og intolerance. Og du sagde temmelig nøjagtigt det samme. Oplysningstiden har forårsaget Gulag og Auschwitz. Hvad er det for noget forkromet sludder? At nogle mennesker engang i en formørket religionskrigstid agiterede for tolerancen, og at intolerancen senere igen har slukket lyset. Det er da ikke grund nok til at sige, at dem, der ville være tolerante, og dem, der ville bruge fornuften i lille har forårsaget ufornuften og intolerancen. Det er den kortslutning, jeg ikke fatter, den er meget moderne. Der synes jeg, du fuldstændig overser det paradoks, der er ved oplysningstidens tolerancedyrkelse. Du skriver, det har jeg noteret ned, du skriver i din bog, tolerancen er ikke en del af en tradition, der kunne fostre guillotiner og KZ-lejre. Det paradoxale er, at det er jo lige netop det, den er. Altså, lad mig pege på, at Stalins grundlov, den var fyldt til randen med menneskerettigheder og tolerance. At Stalins offentlige anklager, Vyshinsky, den største massemorder, historien har kendt, han holdt gribende taler i FN om menneskerettigheder og tolerance. Det, der sker, det er jo det, at tolerancen går hen og bliver tyrannisk. Og derved kommer i øvrigt til at overtrumfe det, man kan sige, er det værdifulde ved oplysningstiden, som jeg i hvert fald godt vil vedkende mig, nemlig rationaliteten. Tolerancen er i dag, som egentlig oprindeligt for John Locke og andre, var afledt af
den rationelle tænkning. Der er tolerancen i dag trådt over den rationelle tænkning. Den er blevet tyrannisk. Der er ting, man ikke må tale om. Der er ting, man ikke må forske i. Hvis det her skal blive til andet end påstand mod påstand, så tror jeg, at man skal et øjeblik, jeg vil nok love, at det kun bliver et øjeblik, gå tilbage til den historiske situation, som startede alt det her. Europa lå i et mørke af religionskrige, fordi den ene variant af kristendommen over for den anden og den tredje og den fjerde var sikker på, at den eneste vej frem var at kappe hovedet af alle de andre. Der var religionskrige, 30-årskrigen, 80-årskrigen fra 1500-tallet og op i mod slutningen af 1600-tallet. Og så kom der mennesker og sagde, hvad om vi i stedet for tolererede, at folk havde en anden opfattelse end vores egen? Hvad om vi besindede os på, at vi måske ikke altid selv har 100% ret, og at de andre måske ikke altid har 100% uret, som Zinzendorf sagde det. Det var begyndelsen til oplysningstiden. Det var tolerance. Hvordan i verden skal mennesker, der siger dette, og med dette prøver at standse blodbadet? Hvorfor skal de have beskyldning for at være intolerante? Det skal de heller ikke. Fordi de mennesker har ganske givet troet på det, de selv sagde. Virkelig, ærligt og oprigtigt. Og de forkynder verdensforbedrere, der tror på, hvad de selv siger, det er faktisk de allerfarligste. Fordi de ofte ser bort fra, at det, de tror på, vender sig til, til en modsætning, uden at de selv vil det. Med mindre, Jesper Langballe, at de altså har den tilføjelse, som jeg hele tiden betoner, at de er sikre på, at de selv er mennesker, og at de derfor kan fejle, men at man ikke kan sidde stiltigende og se på det blodbad, som udfoldede sig. Og en af grundene til at tale om det nu, det er jo, at vi er på randen af et nyt. Den krig, som truer ude i verden, er jo for mange på vej til at blive en religionskrig. Derfor er det interessant, blandt andet derfor er det interessant at se, hvad hvad er din holdning her, Jesper Langballe? Når du er imod oplysningstiden og oplysningsprojektet, så kunne du jo egentlig også godt være imod nogle af de internationale rammer, EU, men så sådan set også de danske rammer, altså selve den demokratiske idé, som vi har fostret ud af oplysningstiden for at få en måde at takle voldsom uenighed på. Voltaire angriber du, men Voltaire var jo netop meget præget af religionskrigene, og det er på baggrund af en blodig alvor, at han så får de idéer og ham, andre med ham, hvor det er som om, at du mere lægger vægten på den misbrug af sådan idéer, der i en senere tid har fundet sted. Jamen, jeg er da ikke modstander af hverken demokrati eller internationale rammer, hvormed man kan takle konflikter. Men jeg må sige, at desværre er de internationale rammer jo ofte konstruktioner, som er fuldkommen urealistiske. Og når man laver urealistiske konstruktioner, så opnår man ikke noget ved det, så gør man mere skade end gavn. Og du mener, at EU for eksempel er en urealistisk konstruktion, ikke? Ja, det er det, jeg mener især, at altså, det, troen på, at man kan skabe sådan et samlet projekt ved et skrivebord, det er jo meget karakteristisk for oplysningstiden, især den franske oplysningstid. At du skriver, at oplysningstiden er empiristisk erfaringsbaseret. Men det er jo ikke rigtigt, når det er den franske oplysningstid, vi taler om, og det er den, der fylder noget i billedet. Det er den her verdensforbedrende tro på, at man kan lave store konstruktioner ved et skrivebord, og så går det sådan. Selvom man ikke har fuldstændig historieløst ser bort fra den kulturelle ramme, man spiller i. Men hvad er alternativet til det, du kalder det verdensforbedrende, og som du ikke bryder dig om? Hvad er alternativet, Jesper Langballe? Alternativet er jo simpelthen at overtage virkeligheden, som den er, og så prøve at handle vist med klogt statsmandskab. Og det vil sige, at man tager hensyn til situationen, man aldrig nogensinde glemmer, hverken når man har med sit eget eller med fremmede folk at gøre, aldrig nogensinde glemmer, at det folk har en sjæl, fordi det har en kultur, fordi det har en tradition. Kan man i forlængelse af det, du siger der, hævde, at EU i øjeblikket som stort oplysningsprojekt glemmer, at der i Tyrkiet er en sjæl, som måske ikke passer ind i det her oplysningsprojekt? I høj grad. EU, altså politikerne tror, de der tror det, og det er vel de fleste, at man bare kan rive sjælen ud af det tyrkiske folk
Og hvis man nu forklarer den på en pæn og kærlig måde, at nu skal de leve op til menneskerettighederne, nu skal de gennemføre et ordentligt retssystem, at så vil de fuldstændig glemme, at de er muslimer og dermed har en baggrund, som er fuldstændig væsensforskellig fra den, der gælder i Europa. En kommentar med dig, Thomas Bredstrup? Ja, altså, inden vi gør EU til det seneste produkt af oplysningstanken, så var det måske værd at gå lidt tilbage og sige, hvad er det, du forstår ved denne frygtelige forbedretrang, som oplysningstiden havde? Det var jo mennesker, som først og fremmest var interesseret i at gøre noget ved det samfund, de befandt sig i, de nære ting. Tænk på sådan en som gamle Darwin. Ikke Charles Darwin, ham der fik den tanke, at Jesper Langballe og jeg stammer ned fra aberne, ligesom resten af menneskeheden. Men hans farfar, som hed Erasmus, som var medlem af Måneselskabet i Birmingham. En typisk oplysningskonstruktion. Nogle mennesker, videnskabsmænd, malere osv., der mødtes for at diskutere, hvad kan man gøre. En af hans idéer var at skrive til hvert Europas fyrster, om ikke godt de ville standse al den krig, og så i stedet for sende sømændene til Nordpolen og slæbe isbjerget ned til troperne, hvorved man kunne køle troperne og mildne vejret nordpå. Ja, det er komisk, men det er da også et godt eksempel på en mand, der tænker, man kan gøre noget. Man skal bruge sit hoved på at finde ud af noget, der kan lade sig gøre. Det kunne så ikke lade sig gøre, men det er fantastisk. Meget, det er ikke oplægget til Gulag. Nej, det er et fantastisk godt eksempel, fordi altså, det er jo så karakteristisk ved den oplysningsfilosofi, at den er så naiv. Og nu har du nævnt et eksempel, hvor den er rørende naiv. Jeg mener virkelig rørende, men til andre tider er dens naivitet jo uhyggelig. Hvis jeg skulle nævne Rousseau, der bliver det rigtig uhyggeligt. Ikke? Man må sige, at han tegner jo i meget høj grad den franske oplysningstid. En samvittighedsløs slyngel, som afleverede alle sine børn på Hittebørns hospitalet og gik hjem og skrev sin forfærdelige bog om børneopdragelse, som fortalte, hvordan det hele skulle lejes ind i barnet, hvordan det ingen pligter skulle have, og det vil i virkeligheden sige, at opdrageren tiltog sig en fuldstændig dæmonisk manipulerende magt over barnet, og det er lige præcis det, vi ser applikeret ud i nutidens tale om leg og læring, hvor barnet ikke skal være stille over for en autoritet, over for en fordring, men autoriteten skal så at sige liste sig ind i barnet bagfra. Det er en virkelig uhyggelig arv fra. Må jeg ikke bringe et eksempel til, fordi det var selvfølgelig også lidt for sjovt, det der med isbjerget. En anden fantastisk tanke, de fik i oplysningstiden, det var, det er muligt at skille staten fra kirken. Fuldstændig utænkelig tanke. Der var ingen, der forestillede sig, at der kunne være adskillelse mellem fyrsten og så den kirke og den religion, der blev dyrket i hans område. Det var hans pligt at sørge for, at Gud blev dyrket på den rigtige måde. Derfor gik han i krig. Så sagde Locke de uforglemmelige ord. Selv hvis man følger evangeliets ord, eller netop hvis man følger evangeliets ord, er en kristen stat en utænkelig tanke. Det tror jeg, du går ind for. Jeg tror faktisk, at du er tilhænger af en sekulariseret stat. Ja, det gør jeg, for det er ikke oplysningstiden, der har fostret det. Nej, det er Luther, det er Luther, der har fostret den tanke. Fuldstændig rigtigt, og mange af oplysningsdelerne kan trækkes længere tilbage og har deres oprindelse i antikken. Det, der sker i oplysningstiden, det er, at der sker en sammenløb af energier omkring en humanistisk arv, som stammer fra det gamle Grækenland, som stammer fra Luther og mange steder, og bliver til det, som vi samlet kalder oplysning, som sætter sådan en arv ind. Isbjergen blev ikke flyttet, men grænsen mellem stat og kirke blev sat, og det er så selvfølgelig i dag, men det var faktisk en revolutionerende tanke, og dengang blev den sat i værk. Du undsiger virkelig meget af det, som hele den moderne verden er funderet på. Det er næsten faktisk hele den nuværende vestlige verden, og dens institutioner og den dybere kerne, de værdier, som den er funderet på, USA, England, Frankrig, Danmark, EU sådan set. Hvad fra oplysningstiden kan du godt lide i den moderne verden? Hvor meget undsiger du? Hvor radikal er du i din undsigelse af det, Jesper Langballe? Altså, for det første vil jeg godt sige, at jeg er ikke teknologifjendsk. Jeg nyder at trykke på en knap, og så er der elektrisk lys. Det er utroligt bekvemt, og så er det jo temmelig ligegyldigt for de mere fundamentale problemstillinger. Men jeg vil sige en ting fra oplysningstiden, jeg gerne vil vedkende mig. Det er det krav til videnskab, at den skal være
fuldstændig rationel, ubestikkelig. Og der er det så, jeg siger, det er en arv fra oplysningstiden. Og så er det, jeg siger, så er der en anden og perverterende arv, som betyder, at tolerancen er trådt ind over rationaliteten. Du er så meget imod forbedrere, men hvad driver dig selv til at stille op til rigets lovgivende forsamling, hvis ikke det er lysten til at forbedre et eller andet? Det er det ikke. Det kan jeg godt sige dig. Nå, hvad er det så? Forhindre andre i at sidde på den plads? Nej, ja, det kunne det være. Men altså, nej, det er det at slås her og nu for det, man har kært, uden at tro, at verden bliver væsentligt anderledes eller forbedret. Jamen, du vil jo netop undgå, at den bliver anderledes, og det er jo da også en utopi. Du vil for eksempel, jeg går ud fra, at du tilhænger af 24-årsreglen, som skal sikre, at vi har et rent dansk folk i højere grad end ellers. Er det ikke rigtigt? Jo, det er fordi, jeg vil... Hvis dit parti havde haft magt for tilstrækkeligt mange år siden, så sad vi ikke og diskuterede her, for så var den stol tom. Jeg er en halv anden generations indvandrer, så mine forældre havde ikke fået lov at blive gift af dit parti. Og det, den, det, man, det er jeg også. Det er jeg også. Jeg har også bunker i min alder i familien. Nemlig. Men dengang, og det består Danmark af. Dengang, Bredstof, der var der altså ikke en syndflod, der væltede ind over os, og der var ikke tvangsægteskaber, var ikke et problem, man skulle tage stilling til i offentligheden. Langballe her til sidst. Hvad er det bedste, du så kan sige om den oplysningstid, vi så alle sammen, om vi så må sige, lever i, eller det oplysningsprojekt, undskyld, som vi alle sammen er en del af? Hvad er det bedste her til allersidst? Vil du være oplysningsprojektet? Det er jo altså det, Thomas Bredstorff påviser, at det er faktisk et moderne ord. Det synes jeg er en sjov iagttagelse. Jeg kan ikke sige noget om projektet, kan jeg ikke sige noget som helst positivt. Jeg kan godt finde noget positivt at sige om oplysningstiden. Men ikke om det, at man vil så at sige gøre det til et projekt og gøre verden oplyst. Det der er for meget fornuft i verden i virkeligheden, ud fra det perspektiv, ikke? Nej, men det er latterligt. Altså, det er ligesom politikken, der med vanlig kulturradikal skidtvægtighed engang kaldte sig for organet for den højeste opløsning. Altså, sådan noget er simpelthen komisk. Thomas Bredstorff, hvad er det værste ved oplysningstiden? Jeg har så meget mere lyst til at sige, hvad er det bedste ved Jesper Langballe? Det må du meget gerne have lov til. Det er nemlig, hvad han sagde for en stund siden, at oplysningen er erfaringsbaseret, eller rettere, han sagde, han roste tanken om empirismen og erfaringsbaseret, det at den bygger på det, man ser, og det, man iagttager, og det, man slutter ud fra det. Det har han nemlig ret i, og det er en forskel på det engelske og det franske. Mange tak, fordi I ville komme her i dag.